Hej og velkommen til den her video. Jeg sidder sammen med Eskil, og det her, og det her, det er ikke til ham i kanalen, men jeg har nemlig lavet han har lavet sin egen app. hjemmeside. Prøv at se, det her, det er mit spil. Og det, nu viser jeg lige her, nu viser jeg det der, nu viser jeg linket her. Prøv at se, jeg viser linket til dem. Nej, ved du hvad? Men inde i min der putter jeg bare linket. Så man skal trykke på, de bruger jo bare emojis. Ja, okay, Ja, men jeg er bare... Det er stadig sygt, det er din egen. Det er min, og det er bare... Jeg har kun 7 sekunder tilbage. Ej, det her det er faktisk et sjovt spil. Ja, man skal bare trykke på den. Du skal nok lave den sådan, så man har... Game high score! Okay. Du skal nok lave den sådan... Menu. Prøv at se, Global Top 10. Hvis man... Du skal nok lave den... Jeg tror, man skal logge ind. Not found. Jeg kunne lige udgive. Er det ikke sejt? Jeg synes, at du skal gøre den sådan, så der er lidt mere tid. Altså, man har lidt mere tid til at spille det. Jamen, jeg ved ikke, om man kan lave updates. Alle sammen. Gå ned, Emil. Det står jo også der. Start game, okay. Skynd dig. Jeg synes, du skal lave en update. Update? Ja. Jeg ved hvor man skal have lidt mere tid, fordi... Jeg prøver, hvad hvis jeg laver sådan en update, hvor der kan komme skeletter også? Ja. Og man får mere tid også. Ja. Det kan jeg prøve. Så kan det være sådan, både en uendelig tid, hvor man bare kan stoppe, og en, hvor der er på tid. Lad mig lige prøve det her. Wow. Back to menu. Ej, det er faktisk sejt. Jeg har... det er Leaderboard. Ting, men man har ikke sådan på den måde admin powers, hvis man er den, der har lavet spillet. Nej, altså, det er jo dig, der sidder og optager videoen, der har lavet selve appen. Jeg er literally Amager, jeg har lavet den her. Ja, han har lavet den. Eller det er jo en hjemmeside, men... Ja. Nu... Det her, det så synes I... Og nu gider vi ikke at høre alt muligt i kommentarerne. Fake, det er ikke fake. I kan selv gå ind på linket her, som jeg viser her. Det kan I gå ind. I kan gå ind på linket, og så kommer den op. I skal skrive det, der viser her på skærmen. Det der vi lyser blåt, og så trykker man her. Det var faktisk den video. I går ned nu. I skal gå ned i kommentarfeltet, men nede i beskrivelsen og også i kommentarfeltet, der er linko til hjemmesiden. Ja, jeg laver også et link, så lige når du har vist mig, hvordan man gør. Ja. Men jeg er helt oppe at køre det over, at det er din app. Det er min egen app, tænk på det. Tænk over det. Eller hjemmeside. Prøv lige at tænke på det. Og nu den der... Allerede jeg er stolt på dine vegne. Ja, tak. Men du kan også finde ud af koden egentlig. Nå ja, altså, jeg kan lige vise her. Inde i min app her, så har jeg altså, prøv at se her. Der min app 2. Jeg har ikke lavet nogen etter, det er lidt mærkeligt. Hallo, hvorfor kan jeg ikke gå ind på den? Hvordan laver man egentlig updates? Det ved jeg ikke. Men prøv at se her. Alt det her, det har jeg siddet og kodet. Alt det her. Og jeg bliver virkelig sur, hvis der er nogen, der kopierer det. Og bare laver sin egen app. Så går jeg fuldstændig amok. Okay? Så ikke kopier det her, så skal jeg nok ikke vise det nok. Nu ser I det, og jeg ikke kopierer det, fordi ellers så går jeg fuldstændig amok. Okay? Så går jeg herinde i Safari, og så søger jeg på linket her. Og så start game. Men det var bare alt for den her video. Eller nej, hvad nu det hedder. Jeg kommer lige til... Alle skal dø her. Der er ingen zombier. Det her, jeg føler, det giver mig lidt slope vibe.
jeg så føler, at det her grønne farve, det giver mig sådan lidt slope-vibe. Egentlig ja. Okay, jeg er top 10. Det er selvfølgelig også fordi, at mig og Esk låser 802. Gå ind og abonner på hans kanal. Og min selvfølgelig. Og det er fuldstændig sindssygt, at han har lavet den. Og vi er også de eneste, der har lavet den. Vi er de eneste, der har prøvet det lige nu, når jeg spiller det her. Men når videoen kommer ud, så er det sikkert noget andet. Men det er fuldstændig sygt. Det her, det er bare her. Gå ind, søg på det her. I kan nok også på en eller anden måde få kopieret det. Så det der står med blå, så hips. Hips. 2 prikker. Skråstreg, zombie slayer. Zombie, bindestreg, slayer, bindestreg, due, bindestreg, og så alt muligt mærkeligt, jeg ikke helt kan finde ud af at læse. Nå, det var bare alt for den her video. Tak fordi I så med. Hej hej.